Småstat til magtfuld aktør af Mads og Andreas. Og vi har lavet følgende problemstilling, som vi vil arbejde ud fra. Hvordan og hvorfor har Danmarks internationale placering udviklet sig fra 1864 til 2011? Vi vil starte med en tidslinje fra 1864 til 2011. Før 1864 ser Danmark sig selv som en stormagt. Vi er altså en aktør på den europæiske krigsscene. Vi mister dog i 1864 Slesvig-Holsten i en krig mod Preussen og Østrig. Herefter må Danmark erkende, at vi er et lille land, da vi mister ca. 200.000 dansksindede i Slesvig-Holsten. I 1. verdenskrig forholder vi os neutralt, og det gør vi også i 2. verdenskrig, indtil vi i 1940 bliver besat af nazisterne uden modstand. Vi fører herefter en samarbejdspolitik med nazisterne. Det første brud med neutralitetspolitikken kommer i 1949, da vi indtræder i NATO. Og i 2003 er Danmark igen en krigsførende nation, da vi er med i den internationale indsatsstyrke i Irak. Anders Fogh Rasmussen kommer også i 2003 med en kritik af 2. verdenskrigs neutralitetspolitik og samarbejdspolitik. Hvis vi nu starter med at fortælle lidt om Slesvig-Holsten. Og før Danmark mistede Slesvig-Holsten, der var vi et meget magtfuldt land. Vi kunne godt lide at gå i krig. Vi deltog aktivt i de krige, som blev ført internationalt. Men i 1864, der modtager vi et ultimatum fra Preussen, som kræver, at Slesvig skal tilhøre dem. Vi afviser det her ultimatum, og det medfører, at Østrig og Preussen går i krig mod os. Og vi var i meget stort militært undertal, og det ender selvfølgelig med, at vi taber Slesvig-Holsten efter den her krig. Og vi må så erkende, at vi er ikke den her stormagt, vi troede vi var. Vi har ikke så store militære styrker, og vi er faktisk også arealmæssigt et mindre land på kortet. Og vi begynder nu at opføre os neutralt i krigene, og hele den her neutralitetspolitik, den tager sin begyndelse herfra. 1. verdenskrig. Vi har en neutralitetspolitik igennem hele 1. verdenskrig, og hovedmanden bag denne neutralitetspolitik er Erik Scavenius fra de radikale venstre. Vi havde dog en sikringsstyrke på ca. 50.000 mand, men disse blev aldrig trukket ind i krigen. Dele af Sønderjylland var dog tysk på dette tidspunkt, da vi jo havde mistet den Slesvig-Holstenske krig, så der var flere dansksindede tyskere, der blev trukket ind i krigen. I 2. verdenskrig den starter i den 1. september 1939, hvor Tyskland går ind i Polen, og vi forsøger at fortsætte vores neutralitetspolitik her, da 2. verdenskrig starter, men den 9. april i 1940, der bliver vi altså besat af de her tyske nazistiske tropper. Og dengang der var Danmark under ledelse af en Stauning-regering, som forsøgte at samarbejde med tyskerne. Da Stauning dør, bliver han erstattet i 6 måneder af Wilhelm Bull. Men efter de her 6 måneder, så overtager Erik Scavenius statsministersædet, og under hans regering, der øger vi samarbejdet med de her tyskere, og vi får faktisk en nazist til at styre Danmark, som hed Dr. Werner Best. Han får Hitler til at acceptere, at der faktisk er den her regering under Scavenius. Men i og med, at krigslykken stille og roligt begynder at vende på Tyskland, det begynder at gå dem dårligere og dårligere, så bliver befolkningen mere og mere skeptisk. Der kommer flere og flere modstandsbevægelser og modstandsaktioner, og samarbejdspolitikken ender med at kulminere med rigtig mange uroligheder i de danske storbyer. Alle de her uroligheder får Tyskland til at stille et ultimatum, hvor de kræver, at de her modstandsbevægelser, og altså hvis folk yder den her modstand, så et af de her krav, blandt andet i det her ultimatum, var, at det skulle straffes med døden. Og den danske regering afviser det her ultimatum, og går den 29. august i 1943 af, og indtil vi bliver befriet den 5. maj i 1945, der er det et tysk departementsstyre, som har kontrol over Danmark.
Her har vi en kilde, vi har valgt at inddrage, og det er en tale af Anders Fogh Rasmussen fra den 29.8.2003. Og det var på 60-årsdagen for afbrydningen af samarbejdspolitikken med den tyske besættelsesmagt. Altså der, hvor Scavenius-regeringen vælger at gå af. Her har vi et citat fra talen. Hvis alle havde tænkt som de danske samarbejdspolitikere, ville Hitler med stor sandsynlighed have vundet krigen, og Europa var blevet nazistisk. Og den generelle mening i Anders Foghs tale er, at der ikke var nogen mening ved samarbejdet, og at selv ved en tysk sejr ville Danmark ikke have haft nogen gavn af dette samarbejde. Han er også meget stolt af befolkningen for de uroligheder og den modstand, som altså modstandsbevægelserne jo var med til at lave. Og han siger, at det var denne modstand, der gjorde, at vi endte på den rigtige side efter krigen. Eller den vindende side. For at lave lidt kildekritik på det her, så må vi sige, at det er forholdsvis let at komme og sige 60 år efter, da forholdene jo, som de er i dag, eller som de var i 2003, er fuldstændig anderledes. Vi er ikke længere troet af nogen magt udefra, så vi har ikke nogen risiko for at blive invaderet og blive underlagt et udlandsk styre, som vi var dengang. Og samtidig må du også sige, at han på dette tidspunkt er statsminister for en krigsførende nation, da Danmark har valgt at gå med i Irakkrigen. Og der kan det også være interesse i for ham at stande noget nationalitetsfølelse og noget stolthed over Danmark. Evne til at være med til at gå ind i krigene og ikke bare være en passiv at se til passivt. Man vil også sige, at dengang var det et oppositionsparti, som der var regeringsparti i Socialdemokratiet og de radikale venstre, og der kan også godt være interesse i at få dem til at stå i et dårligt lys. Og så var der også det med, at 6 år senere der endte Anders Fogh med at være generalsekretær for NATO, og da der er mange, der ser skævt til Danmarks neutralitetspolitik og samarbejdspolitik under 2. verdenskrig, kan det have været en god idé for Anders Fogh at sætte afstand til dette. Det kunne gavne hans egne interesser. Men vi når altså frem til det her brud med neutralitetspolitikken i 1949. Og i 1848, der havde Hans Hedtoft udtalt, at Danmark ikke skulle placere sig i nogen blok. Hans Hedtoft, han var dengang statsminister i Danmark. Det ender så med, at i 1949, der indtræder Danmark i Atlantpagten, det som vi i dag kender som NATO. Vi havde ikke hørt noget fra Sovjetunionen, der dengang var kommunistisk, her efter 2. verdenskrig. Og vi blev så inviteret til den her Atlantpagt. Og Hans Hedtoft, han udtaler så i en tale, som han holder her i 1949, at han siger, at hvis vi siger nej til begge tilbud, altså både fra Sovjetunionen og fra Atlantpagten, så vil vi lægge en ny 9. april situation til rette. Med at vi bare er et militært og politisk tomrum, som altså bare kan besættes af den magt, som nu kommer først. Han mener i stedet, at vi burde lære af dengang, og vi har her medtaget et citat fra hans tale, som jeg nu vil læse højt. Og ved at tiltræde Atlanterhavspagten og dermed få garanti for, at et forsætligt voldeligt overfald på Danmark vil udløse Amerikas og de vestlige magters økonomiske og militære styrke, yder det større bidrag til både Danmarks og Nordens sikkerhed, end vi gør ved bevidst at lade Danmark henligge som et magt- og militærpolitisk tomrum. Han mener altså, at det gavner både Danmark og Norden bedst, hvis vi vælger en side, hvis de kommunistiske lande bare så meget som forsøger på at gå ind i Danmark, så vil det udløse alle de Atlanterhavspagtens stormagters militære styrker til at komme og ligesom support Danmark. Hvis vi ikke gør det her, så vil vi bare blive besat af den, der kommer først uden noget problem. Og alt det her, det ender som sagt med, at vi indtræder i NATO, og vi bryder hermed med mange års neutralitetspolitik. Men et stort et brud var det så i realiteten.
Vi tilpasser godt nok vores politik. Vi får 3 gange så store militære udgifter, og vi ændrer også vores militære udbygning, så vi bedre kan samarbejde med de andre magter. Men vi vil stadig ikke provokere en nærliggende stormagt, som jo var Sovjetunionen, og vi forsøger stadigvæk at overholde NATO's krav, men samtidig vil vi også gerne være venner med Sovjet. Altså vi vil ikke provokere Sovjet på den måde. Vi siger også nej til at blive udstyret med atomvåben, da det vil gøre os til et oplagt våben i en eventuel krig. Og vi forsøger også at holde de militære udgifter nede, og det er NATO ikke specielt tilfreds med. Mange ting fra neutralitetspolitikken lever altså reelt videre i starten af vores medlemskab af NATO. Så egentlig er det ikke på dette tidspunkt noget særligt stort brud. Men det, der ikke var noget særligt stort brud dengang, det er stille og roligt vokset med tiden, og den dag i dag er vi faktisk en meget aktiv deltager i NATO's fredbevarelsesaktioner og NATO's krigsførelse. Vi har et meget, meget stærkt forhold til USA, som jo er en af de allerstørste aktører på den internationale krigsførende scene. Og der hvor vi ligger, og med de alliancer, som vi ligesom har, så er vi er på ingen måde noget udsat land, og vi har ingenting at frygte, så vi kan godt ligesom tillade os at være langt fremme i skoene. Så på en måde er vi lidt tilbage, der hvor vi begyndte før 1864. Dengang der var vi meget aktive, når det kom til krigsførelse, som vi også startede med at fortælle, men efter det her tab af Slesvig-Holsten, så ender vi som en kude småstat, der bare forholder sig neutralt i alle de her krige. Vi tør ikke rigtig noget, vi er ikke særlig magtfulde, og nu, den dag i dag, der er vi igen en stor og magtfuld aktør på den internationale politiske og krigsførende scene. Yes. Det var det, vi havde om politikken fra 1864 til 2011, og hvordan det har udviklet sig. Vi håber, I fik noget ud af det.